appelsin. Simon, han købte en appelsin fra en mark. Og så tænkte han, jeg går op bag ved byen, heroppe ved bakkerne, der kan jeg sidde og spise den og se ud over vandet. Og havnen. Og han begyndte at gå op igennem byens smalle gader og gyder. Han kom op, og det åbnede sig. Og der fik han øje på en ung pige. Hun var smal som en mål. Hun stod i en faldende lysblå kjole bag nogle gærestager og stirrede på ham. Hendes ansigt var rundt, lyst og fejlet, og hun havde en flætning hængende foran sig. Hvad stirrer du på? Spurgte han for at sige noget. Jeg kigger på den mand, som jeg skal giftes med, kan du nok forstå. Hun var ikke mere end 14 år gammel. Nå, sagde Simon, og det er så mig. Nej, ham jeg skal giftes med er meget mere voksen, kan du nok tro. Du er da ikke voksen selv, sagde Simon. Nej, men når jeg bliver voksen, så skal jeg have en stor handel på højhælede sko, og så bliver jeg meget smuk. Vil du have en appelsin? Spurgte Simon, som ikke kunne give hende noget af det, hun drømte om. Pigen kiggede på appelsinen og på Simon. Hvorfor spiser du den ikke selv, spurgte hun. Jamen, de er gode at spise. Jeg har spist så meget, da jeg sejlede ned. Jeg tænkte, jeg har givet magt for den. Hvad hedder du? Spurgte hun. Jeg hedder Simon, og du? Nora. Og Simon, hvad skal Simon så have for sin appelsin? Der var noget i hendes blik. Noget, som blev ham dristig og modig. Må jeg få et kys for appelsinen, spurgte han. Du må godt få et kys, sagde han. Og så tog hun et skridt frem. Stillede sig op på tæer